Investerer du i startups? Det gør vi, og det har vi gjort over 75 gange de seneste 20 år. Jeg bliver ofte spurgt, om man kan investere med i vores selskaber. Og ja, det er faktisk tit muligt at komme med i follow-up investeringer, da det ofte sker i syndikering med andre investorer. Hvis du er interesseret i at få besked næste gang et af vores porteføljeselskaber rejser kapital, så tilmeld dig vores investorliste. Alle cases er for selskaber, vi selv har investeret i. Du får besked, når en investering matcher din profil. Hvis du ser noget spændende, får du mulighed for at investere direkte i selskabet, og så er det selvfølgelig 100% uforpligtende. Du kan tilmelde dig på køller.com/investorliste. Og kunne du tænke dig at lære mere om, hvordan man strukturerer kreative deals, så overvej at snuppe en udgave af min bog Deal Structuring. Det er lidt ligesom en kogebog med en masse spændende opskrifter på deals. Den kan du få, hvor du normalt køber dine bøger online. Ha' en dejlig dag. Vi ses på investorlisten.